I virkeligheden så kan man sige, at han kom helt tilbage til the basic. Altså vi havde konstruktionen, og konstruktionen blev smuk. Den havde en skønhed i sig selv. Og på mange måder så var hans møbler som, man kan næsten sige, kunst som en skulptur, der stod i rummet. Altså, vi var ikke vant til i Danmark at se møbler, der gik ind i en japansk tradition for forenkling, minimalisme, det flydende rum på den måde. Det var helt nyt. Kjærholm built on the modernist tradition of Marcel Breuer and Mies van der Rohe and Mart Stam by treating steel with the same precision and delicacy that's traditionally reserved for precious wood. Alt det, der lå ovenpå, fernis, polster, i bogstaveligste forstand, det skrællede Poul Kjærholm af, så man stod tilbage med den rene essens af møblet. One of my favorite pieces of furniture is the PK25 chair. It's the Poul Kjærholm's thesis project, and it's essentially a cut steel frame that is pulled apart into the shape that is the chair, and then a flag line that creates the seat. So two incredibly ordinary everyday materials, but used in such a musical way that they create this extraordinary beauty that is also incredibly comfortable to sit in. Vi boede jo i et hjem, som var fuldstændig anderledes end andres. Der var ikke de der sædvanlige familieportrætter, som man så hjemme hos de andre børn, eller smørpakker på bordet. Hver ting havde sin plads. Og der var ikke så mange ting, så det var ikke svært, kan man sige. Der er mange mennesker, der måske, man kan næsten sige, misforstod udtrykket, fordi det var så forenklet og raffineret, så blev det også betragtet som lidt, kunne man sige, spartansk. Vi har de her stole, for eksempel. Det er jo ikke en lænestol. Nej. Man kan ikke være sofa-kartoffel, eller hvad det hedder, i sådan nogle møbler. Man skal være aktiv, ikke? Ja. Så, man skal holde kroppen selv. Man skal selv holde kroppen. Han samlede alle mulige mærkelige ting. Kjærholm collected photos of glaciers and of trees and of Spanish hill towns. He wanted to make furniture that had the same clarity and the same elegance as natural structures. He thought that that was the ultimate standard of elegance. Kvalitet og gør sig umage. Sådan, på den måde sådan meget gammeldags dyder, ikke? Sådan. Fordi han har altid også sagt til os, at det kan aldrig gå galt, hvis man gør sig umage. Kjærholm understood furniture design as a process of evolution, and that we might never reach the ultimate goal, but there was no more admirable pursuit than to try and push things further.